Jeg tror, det der er vigtigst at fortælle, det er bare, at det er jo ikke noget, der gør ondt på nogen. Det kan godt være, det gør lidt ondt i hjertet, at det er sådan, det er nødt til at være. Griner du bare? Du er da fræk. Mille er jo født med Retts syndrom, men det vidste vi ikke, da hun var helt lille. Det første år, der udviklede hun sig, ligesom alle andre børn. Så det var først lige der, før hendes etårs fødselsdag, at vi sådan tænkte, der kommer ikke rigtig nogen ord. Hun begyndte ikke sådan at kravle og stå, og altså, der var ikke rigtig noget sådan fysik i hende. Hun var sådan meget blød. Første gang hun skulle i karbad, efter hun havde fået sonden, der sad hun sådan her det meste af tiden og kiggede ned på sin mave. Og var, altså jeg tror selv, hun var sådan lidt, ej, hvad nu det? Det var et lille indgreb, men det er jo selvfølgelig altid en operation, man sender sit barn afsted til og lægger det i narkose. Og det er der jo altid mange sådan følelser omkring. Selve ideen om det her med at skulle lave et hul i Milles mave, og at det var den måde, hun skulle spise på, var svær. Men det var ikke så svært, som jeg havde troet. Og Mille, hun har haft de her anfald, så er hun jo fuldstændig væk i et døgns tid. Det er svært for os at få noget mad i hende. Og der taler vi om os. Ej, der ville det have været rart at have den mulighed. Efter vi begynder at tale om diæten, hvis det var noget, vi skulle i gang med, så var det nødvendigt at få Mille at få en sonde først. Hvad? Er du ved at være sulten? Jeg har også fundet den gule. Jeg tror også, at jeg før, når vi har talt sonde, altid sådan har tænkt, nu kommer hun bare aldrig til at spise mere. Indtil vi ligesom mødtes med diætisterne, der ligesom sagde, jamen, så behøves det jo ikke at være. Vi kan jo give Mille det trælse i sonden, og så lade hende spise alt det, hun godt kan lide. Nu skal han løbe steg, Mille. Og cola. Altså første gang, man gør ting, er det jo bare altid grænseoverskridende. Altså, især det der med at skulle putte noget ind i den knap, og hvordan man lige gjorde det. Vi var da selvfølgelig helt vildt spændt på det, og jeg var sådan meget, jamen, det tror jeg ikke, jeg kan finde ud af det her. Det gik jo bare altså, så nemt, og der er jo ikke, altså, på den måde er det jo sådan lidt idiotsikkert. Man kan ikke gøre det forkert. Og jeg tror, at det, jeg havde hænderne mest op i luften over, var helt klart også medicinen. Jeg skulle ikke stå og mosle med de der piller ind i munden, og hvis hun kom til at spytte den ud, så skulle jeg nødt til at putte den ind igen, og alt det slipper man jo ligesom for. Hvis det var noget, hvor Mille ville være ked af det, hvor man skulle gøre det, så ville mine tanker omkring det være anderledes.